Varmen fra solen får vandet til at fordampe, og hermed går vandet fra flydende form til gasform. Vandet, som nu er i gasform, samler sig som skyer på himlen. Hvis der så kommer pålandsvind, fører skyen ind mod land. Så sker der det, at skyen begynder at fortættes, blandt andet på grund af de kolde havstrømme. Ved fortætningen dannes der regndråber inde i skyen, og det er derfor, skyen ser grå ud. Nu er vandet gået fra gasform til flydende form, og derfor begynder skyen at regne. Og det fortsætter den selvfølgelig med ind over land. Vandet, som nu er væltet ned over landet, bliver ved hjælp af vandløb og åer ført ud i havet, eller også siver det ned i jorden og videre ned til grundvandet. Den fugt, der nu ligger i jorden efter regnskyllet, bliver så optaget af træer og planter og bliver brugt til fotosyntese. Udover den naturlige del af cyklusen, bidrager vi mennesker også. Vi pumper nemlig vand op fra grundvandet, bruger det i husholdningen og sætter det så videre til et rensningsanlæg, som gør vandet klar til at blive ført ud i havet igen. Sådan kører cyklusen om og om igen.